Avisen har prøvet det og har sendt den samme video med den samme fejl til reparation på flere forskellige radioværksteder. Og det gav højst forskellige resultater. Det her det er en sikring. Sådan en sidder i radio, tv og videoapparater. Den koster et par kroner, og sådan en sikring er hovedpersonen i det her indslag. Vores historie starter på Danmarks Radios videoværksted, hvor vi lånte den her videomaskine. Videoen blev efterset, afprøvet og renset, så vi var sikre på, at den er helt i orden. Og så gjorde vi noget. Vi brændte den ene af videoens 3 sikringer af, og satte den så tilbage på plads i videoen. Når den defekte sikring er sat i, er der stadig lys i videoen, og den kan modtage et videobånd, men den kan ikke afspille båndet. Derefter spurgte vi videoens danske importør om, hvor meget det må koste at få repareret videoen. For at udskifte en defekt sikring, hvor apparatet ellers er i orden, det må man anvende maksimalt en time på, og inkludere et skøn over apparatets standard. Og hvad må det koste? Det er ikke helt ved siden af at skønne, at en teknikertime den koster et par 100 kroner. På vores eget værksted testede vi selv, hvor lang tid det tager at skifte den sikring, som vi havde kortsluttet. Vores tekniker har den fordel, at han ved, hvor sikringen sidder, så det tog ham kun 2 minutter og 16 sekunder at skifte den. Men hvordan ser virkeligheden ud? Hvad sker der, hvis man sender en video som vores til reparation hos en radio- og tv-forhandler? Er hans pris for at skifte sikringen på det niveau, som importøren har angivet? Vi indleverede videoen med den defekte sikring til reparation her hos Alfa Radio og TV på Borups Allé i København. Firmaet fik at vide, at videoen ikke kunne afspille videobånd. Da vi fik apparatet tilbage fra Alfa Radio, fremgik det intet sted på regningen, at sikringen var blevet skiftet. Der stod til gengæld en hel del andet. Der var rettet en afbrudt forbindelse, og der var rettet en mekanisk fejl. Og selvom videoen var nyrenset, havde man renset båndføringen. Og så havde man rettet elevatorpladen til videobåndet. Regningen lød på i alt 603 kroner og 90 øre. Men som sagt, der stod intet sted nævnt, at sikringen var skiftet. Nu er det med jeres regning her, der fremgår ikke, at I har skiftet sikringen. Er det ikke forkert? Muligvis forkert. Vi har valgt at være, måske ikke helt at skrive det som en sikring, men valgt at skrive en modstand, fordi at det er meget svært at overbevise en kunde om, at det kan tage lidt tid at finde sikring i et apparat. At det virker som om, når det er en modstand, så er det ligesom om, ja, det kan da godt være, at det tager tid at finde den, ikke? Til trods for, at der er tusindvis af andre modstande i apparaterne, ikke? Ja. Det er ligesom om, det kan man bedre kapere. Og så gik vi til Fona på Falconer Allé i København med den samme eftersete video med afbrændt sikring. Videoen kom hurtigt retur, men heller ikke af Fonas regning fremgår det, at der er skiftet en sikring. Derimod står der, at netdelen er repareret, og så må vi endnu en gang betale for at få videoen renset og justeret. I alt lød regningen på 474 kroner og 60 øre. Fra Fona sendte vi videoen til genboen Zelandia Radio, der reklamerer med et tilbud, som ingen kan slå. Mens de 2 første reparationer tog hver omkring 14 dage, trak det ud hos Zelandia. Vi rykkede adskillige gange for videoen og fik gang på gang det svar, at man havde problemer med den. Under en samtale med Zelandias værksted fortalte man, at videoen havde en fejl, som teknikeren aldrig havde set før. Han har simpelthen problemer med at finde ud af, hvorfor den ikke vil køre play, sagde man. Der gik næsten 2 måneder, før vi fik videoen tilbage, og regningen, ja, den lød på 1.573 kroner og 80 øre. Af regningen fremgik det blandt meget andet, at Zelandia havde skiftet 2 integrerede kredse. Zelandia siger, at dem blev man nødt til at skifte, fordi man opdagede en periodisk fejl på vores videomaskine, netop som man havde skiftet videoens sikring. Vi spurgte Zelandia, hvordan sådan noget kan gå til. Det vil kræve meget langvarig udredning om elektronik, så det synes jeg ikke vil være sagen at komme ind på her. Jo, men meningen, når man har noget, der er gået i stykker, som man sender afsted for at blive repareret, det er vel ikke, at det skal gå mere i stykker af, at det bliver repareret, og man ovenkøb skal betale masser af penge for at få noget, der bliver dårligere. Altså man har eksempler på, at fjernsyn kan stå til observation, hvor man har repareret det for minusbillede. Mens det står til afprøvning, kan lyden forsvinde på det. Zelandia siger, at man ud over sikringen har skiftet det integrerede kredsløb, som er løjet fast her, og det kredsløb, som er løjet fast på det her sted. Vi spurgte chefen for Danmarks Radios videoværksted, om Zelandia virkelig havde skiftet begge de integrerede kredse. Vi kan se, at den ene med sikkerhed er ved at skiftet. Hvad med den anden? Ja, den kan vi med lige så stor sikkerhed sige, den har ikke været skiftet. Hvordan kan I gøre det? Løjninger omkring et integreret kredsløb vil altid afsløre, hvis der har været en løjekold på den, efter at fabrikken har sat den i. Og det har der ikke på den ene af dem? Nej. I det tilfælde, vi kun har skiftet den ene,
så er det jo en fejl, at begge to er skrevet på. Men proceduren er den, at når reservedelen kommer hjem, så er det ikke teknikeren, der pakker dem ud, så er det vores reservedelsmand. Og han påfører arbejdssiden de nævnte ting, eller det, der er bestilt hjem, med priser, og så går det så med arbejdssiden og reservedelen til den pågældende tekniker, der har det. Så vi kan godt være risikeret at have betalt for to? Altså i det tilfælde, hvis han ikke skifter den, så bør den jo selvfølgelig være slettet og lagt på lager. Hvad koster sådan et kredsløb? Altså den ene kreds koster 240 kroner, og den anden koster 180 kroner. Det vil sige, at vi har betalt i hvert fald 180 kroner for meget. Det kan det tyde på, hvis de ikke er skiftet, men det er jo altså en påstand, som jeg må så tage til troen, ikke? Men det er jo en påstand, der lidt kan kontrolleres. Ja, det kan man da, for man kan da godt se, om den IC aldrig har været logget ud, eller den har været logget ud. Så det vil man kunne kontrollere. Den defekte sikring i vores video kommer altså til at koste mellem 470 kroner og 1570 kroner at få skiftet, selvom importøren af videoen havde vurderet reparationen til 200 kroner. Er den slags rimeligt? Det gik vi ind i Forbrugerrådet og spurgte om. Jeg kunne sige, at jeg synes, det er meget pinligt. Og da jeg hørte om historien, så ringede det en klokke hos mig, fordi Forbrugerrådet de lavede en lignende undersøgelse her i 1968, hvor vi fandt ud af, at det stod altså helt galt. Vi præfabrikerede også nogle fejl, både i noget tv og noget radio. Og det førte faktisk til, at branchen var meget flove, og så gik man ind på at lave et ankenævn. Og noget kunne jo altså tyde på, at man er nødt til at holde branchen i ørerne hele tiden, fordi det er sådan set for ringe. Hvad råd kan du give folk, der indleverer deres radio- og tv-apparat? Det er jo svært at tjekke, at det er det rigtige, der bliver gjort. Ja, det er meget svært at tjekke, og det er jo også netop derfor, at man er nødt til at stole på folk. Vi kan faktisk ikke tjekke det. Man kan jo ikke få undersøgt de der ting. Jeg mener, vi kan jo ikke alle sammen. Vi må jo slet ikke gå ind i apparaterne, fordi så bliver der jo også ballade. Så jeg mener, at man selvfølgelig skal gå til en, som man kender. En, som er tilstrækkeligt stor og pålidelig. På den anden side kan man sige i din undersøgelse, at nogle af dem, der har været med, dem ville man vel være gået til med tillid. Så jeg synes, at det, jeg må sige, det er altså, branchen må se at hanke op i det, fordi det er for flovt, det her. Forbrugerklagenævnet modtager hvert år flere hundrede klager over radio, tv og videoreparatører af den type, der reklamerer med, at reparationer foretages i hjemmene.